Det er der humor. Fjol, mand. Ja, fjol. Hvis den har fået lov, så er den store mugger, der er blevet smadret til fuldstændig. Ej, har vi ikke en stor en, der laver? Jo, hvorfor skulle jeg det? Det er ren og skær at sige det sådan. Og det er fuldstændig med hovedet under armen. Det stod på YouTube, den der. Det bliver en hissig, mand. Han ikke kan få den. Åh, kæft, Mille. Nå, men ikke gå i vej derude, mand. Ja, men det er for helt lortet. Nej. Åh, kæft, det er Er du ved at skide vågnet, du? Hvor meget sikkerhedsafstand der er på ham, vi tror. F, man er sjovt. Der vil ham den lille Mikkel, og det vil jeg aldrig have gjort. Det er simpelthen ikke ret til at være så brugt. Det er 10 gange nemmere bare lige skrue det fra hinanden. Tag skruemaskinen og tag skruerne ud, det er da meget nemmere. Det er lort, mand. Martin har stået herude ude og pisse i buksen. Se Martin Rød, du ser bolden sammen, mand. Kan man gøre noget ved den? Jamen det er ordentligt, vel? Hvad synes du selv, det går? Det er nemt, det her. Du har alt tid. Det er alt for rådhed, mand. Det er da meget nemmere, mand. Det skal ikke gå så stort brug af straffe på noget, der er skidt og sygt. Nå, det er nu begyndt, så bliver der noget til at holde pause. Det er varmt. Du skal skrue det ud. Jo, men det er skidt her varmt. Ja, men det bliver da ikke mindre varmt, da du står og skidt. Det kan du gøre sådan.